Vi har vært så heldige at vi har fått Camilla Wulff Andersen fra Kennedy-senteret i Danmark til å komme og holde forelesning. Vi har på tidligere kurs hatt andre fra Kennedy-senteret, men nå er det Camilla som har overtatt. Og vi har hatt en god prat i lunsjen, vi som jobber her, med Camilla og fått høre en del av hennes erfaringer, og jeg gleder meg til å høre henne forelese for alle sammen her nå. Og så skal Camilla først presentere litt om Kennedy-senteret, og så vil hun høre litt om forventninger, så da kommer jeg tilbake igjen og skal gå rundt med mikrofonen. Godt. Tak for det. Jeg er blevet bedt om at komme og undervise omkring gutter og jenter, ligheder og uligheder. Jeg snakker dansk, og hvis jeg kommer til at tale for hurtigt, vil I så ikke give mig et signal. Jeg har det sådan, at jeg bliver meget ivrig eller engageret omkring et emne, så stiger tempoet nogle gange lige så stille og meget, meget automatisk, sådan så jeg lige pludselig bliver meget, meget svært at forstå. Så giv mig et hint, hvis I sidder og tænker, nu taler jeg, så jeg kun selv ved, hvad det er, jeg siger. Jeg skal først fortælle lidt omkring, hvad Kennedy-centret er. Jytte Lunding er jo en psykolog, der har været på Kennedy-centret i 20 år, og hun valgte simpelthen at gå på pension for et år siden. Og der skete så det, vi begyndte at se lidt på, hvad skulle det nye Center for Fragil X så bestå af, hvad skulle vores opgaver være, og vi fik egentlig ret frie beføjelser i forhold til at tænke nyt omkring Kennedy-centret. Noget af det, vi gør som Jytte og alle de gamle også på Kennedy-centret gør, jamen det er, at vi er ude og supervisere, vi er ude og rådgive, og vi er ude og undervise fagpersoner, mennesker omkring den person med Fragil X. Og i det hele taget der, hvor vi kan mærke, at der er et behov for at formidle viden omkring Fragil X. Noget af det vi også gør, det er at vi går ud på enkeltpersoner nogle gange og superviserer. Der kan være personer på bosteder, der kan være personer i børnehaver, der kan være personer i almindelige hjemmeliv, hvor at personen med Fragil X lige pludselig agerer på en måde, der er rigtig svær at håndtere eller svær at forstå. Og der går vi så også nogle gange ud og prøver at se, kan vi bidrage med noget viden, kan vi gøre det lidt nemmere for de folk omkring personen til at skabe en bedre hverdag for alle sammen. Så er vi meget involveret også i at lave undersøgelser. Jeg sidder faktisk nogle gange og tester børn, unge og voksne med Fragil X i håb om at komme lidt tættere på, hvor er deres funktionsniveau, hvor er deres særlige styrker og ressourcer, men også hvor er deres særlige vanskeligheder, og hvad er det for nogle ting, man ligesom skal undgå, at støde ind i eller opleve problemer i forhold til. Vi er også med til at lave diagnostisk afklaring, det vil sige helt nye unge børn, hvor man er i tvivl omkring, om det kan være Fragil X, jamen der kan man faktisk komme ind til os og få lavet sådan en genetisk udredning, der viser, er det det, der er i spil, eller er det noget helt andet, der er i spil. Så er vi meget med på konferencer, vi er med til at læse forskningsundersøgelser og forsøger hele tiden at holde os opdateret. I de her år sker der enormt meget på feltet for Fragil X. Så sent som for et par dage siden læste jeg en forskningsartikel, der gik på, at nu har man fundet det her nye, spændende stof, som så ud som om, at det i hvert fald i mus kunne mindske den her tendens til at få dendritter, som ligesom, aksoner med flere spiner på, at man ligesom kunne mindske denne her Fragil X-symptom, hvor de får nogle hjerneceller, der er mere, har flere udløbere. Og når man så læser nærmere i den her artikel, jamen, så det ud som om, det kunne mindske noget af de her adfærdsproblemer, det kunne mindske noget af hyperaktiviteten, det så ud som om, det havde en positiv effekt, og man begyndte jo så at tænke over, kunne man bruge det i forhold til børn, unge og voksne med Fragil X. Og det som artiklen meget sådan klogt konkluderede, jamen det kunne man nok ikke, for man skulle faktisk op på 25 gange den tålelige dosis, hvis man skulle bruge det i forhold til mennesker. Og det er jo noget af det her med, at man forsker rigtig, rigtig meget, man håber rigtig meget på at finde den her løsning, der kan gøre, at deres hjerneceller, på en eller anden måde bliver kompenseret for, at de ikke danner det her FMRP, men der er ikke fundet løsningen endnu. Det gør ikke, at man ikke hele tiden bliver klogere på emnet, og jeg vil sige, især for pigerne har der været et kæmpe efterslæb. Altså når man ser på rigtig meget den tidligste forskning, jamen, så gik det rigtig meget på drengene, fordi det var drengene, der var de synlige, det var drengene, der havde de største vanskeligheder, og det var der, man ligesom valgte at lægge sin energi. Hvor pigerne har hele tiden været en lidt mere mangefacetteret gruppe, hvor det var sværere at skabe de her meget ensartede forskningsgrupper. Så der er rigtig meget omkring pigerne, der simpelthen ikke er lige så velbeskrevet, hvor man er meget mere i tvivl omkring, hvad man kan sige. Vi er også med i forskningssamarbejder. På nuværende tidspunkt har vi et større projekt kørende omkring anlægsbærere, for at se lidt, hvad betyder det egentlig at være anlægsbærer med Fragil X anlæg, altså det vil sige, at man er præmuteret.
Hvad for en effekt har det, både i forhold til fertilitet, men også i forhold til, hvor godt fungerer man i hverdagen? Er der nogle særlige områder, hvor man har det svært? Man ved for eksempel, det at være anlægsbærer i nogle tilfælde i højere grad fører til angst og depression, men der er rigtig meget usikkerhed omkring, er det på grund af det at have et barn med særlige behov, medfører, nogle særlige vanskeligheder, eller handler det mere om, at man som anlægsbærer i sig selv har haft nogle vanskeligheder? Og der er man altså ikke skarp på det endnu. Jeg var med til den sidste anlægsbærerkonference, og der er faktisk kun holdt 2 af dem. Det er stadig et område, hvor man mangler så meget viden, og hvor man i mange, mange år slet ikke har været bevidst omkring, at man for anlægsbærerne også så nogle vanskeligheder. Så det er altså noget, hvor der er rigtig mange, voksne præmuterede, som får børn med Fragile X, hvor når de går til lægen med deres vanskeligheder, så er det ikke altid, de bliver opdaget i forhold til at fakstas eller fakspøje. Man ser det i stedet for som Parkinsons, man ser det i stedet for som demens, man ser det i stedet for som alt muligt andet. Så er vi også med til at lave vidensdeling, og det er det her med at lave brochurer og videoer, som jeg også ved at frembooker rigtig meget af, og det vil jeg sige, det er der et kæmpe behov for. Vi oplever ude i kommunerne tit, at der er en stor forståelse for at have ADHD, der er en stor forståelse for at have autisme, men Fragile X, der er sagsbehandlerne tit meget mere råvild omkring, hvad betyder det? Altså, hvad er det, det indeholder, når man er Fragile X, og hvad er det for nogle vanskeligheder, det medfører? Og det er noget, som jeg tænker er rigtig problematisk, for i det at have Fragile X, det kan faktisk være meget mere alvorligt, end bare det at have autisme, eller bare det at have ADHD. Altså, det er en problematik, som er meget mere mangefacetteret, og kan være på et helt andet niveau. Hvis man bare kort skal opsummere, jamen, så er det nogle af alle de her ting, vi laver, og jeg vil sige, jeg har indtryk af, at Frembo gør meget af det samme, som vi gør, men det er lidt for at give et billede af, at vi er altså et center, der dækker ret bredt, og vi dækker som sagt også hele alderen, fra 0 til 100-agtigt. Så der er altså ikke nogen, vi på den måde ikke er inde over. Så er vi et lidt nyt team, som jeg også nævnte. Altså jeg er tiltrådt som neuropsykolog. Vi har en afdelingslæge, der hedder Tina Duelund, som er tiltrådt også, og som også er rigtig engageret i det her forskningsprojekt. Så har vi Karina Kragerup, som er socialrådgiver og sidder og rådgiver familierne omkring, hvordan får de hjælp i forhold til kommunerne. Det ved jeg også, Frembo har en god socialrådgiver, der gør. Og så har vi så vores professor Karen Brøndum, som egentlig ikke er nede i sagerne, men som meget støtter, når vi laver forskning omkring, hvordan griber vi det an på en god måde. Så det er det team, der er omkring Fragile X i vores center. Før jeg starter for alvor, så kunne jeg rigtig godt tænke mig, at I lige bruger et par minutter på at snakke med jeres sidemand omkring, hvad kunne I rigtig godt tænke jer at vide omkring mænd og kvinder, altså gutter og jenter, der har Fragile X. Er der specifikke ting, som I har gået og undret jer over, eller som I synes, det er svært at forstå? Eller er der nogle ting, hvor I tænker, at det ville blive et rigtig godt oplæg, hvis hun kom ind på, eller hvis hun sagde noget om? Og det er simpelthen for, så kan jeg bruge lidt mere energi på de emner, I nævner, og måske vælge at prioritere lidt anderledes ud fra jeres indspark. Godt. 3-5 minutter. Godt. Allerførst så har jeg lyst til at fortælle lidt om genetikken, og det er jo selvfølgelig våget, når vi nu har en læge, der allerede har holdt noget omkring det. Men grunden til at gøre det er faktisk, fordi noget omkring den genetik, der ligger bag Fragile X, forklarer os lidt omkring, hvorfor deres funktionsniveau kan være meget forskellig. Så det er vigtigt at være lidt skarp på, hvad er forskellen på mænd og kvinder, og hvorfor er det, vi ser den enorme forskel, blandt andet i funktionsniveauet. Hvis man ser allerførst, jamen så er Fragile X, det er jo en X-bundet sygdom, det vil sige, det er bundet til X-kromosomet. Og det gør, at hvis man har en mand, som er anlægsbærer for Fragile X, jamen så hvis han får børn, så er det kun pigerne, der kan være påvirket, fordi det er kun pigerne, der får et X fra ham. Noget af det, man også ved, og der har man ikke helt en skarp forklaring på det, det er, at mænd kan kun lave præmuterede anlægsbærere. Det vil sige, hvis de giver et X over til deres døtre, så vil det altid være sådan, at døtrene bliver anlægsbærere. Og det er fordi, det man mener, det er, at sæden primært er præmuteret. Altså det vil sige, at den har ikke den her fuldmutation i sig, og den kan ikke ekspanderes på samme måde, som den kan, når det er over på mødrenes side. Omvendt, hvis man ser på mødrene, jamen de har hele tiden den her 50% risiko for at videregive Fragile X. Og det vil sige, giver de det raske X videre til deres børn, jamen så er der ingen problemer. Så får de egentlig raske, sunde, almindelige børn, som slet ikke er påvirket af Fragile X. Men de kan også få børn, som enten er anlægsbærere eller er fuldmuterede. Og for kvinderne er der altså en væsentlig risiko for, at de børn, de får, hvis de er anlægsbærere, er fuldmuterede. En graf her prøver at vise lidt omkring, hvornår er det ligesom, man ser den her risiko for fuldmutation. Og det handler faktisk meget omkring,
når man er anlægsbærer, hvor mange CGG repeats har man sig selv. Det øger simpelthen risikoen. Jo højere CGG repeats du har, jo højere er risikoen for, at man får fuldmuterede børn. Så man kan sige her fra 55 til 69, jamen der er en 30% risiko. Ja. Nå skal jeg sende CGG, ja. Prøv at sige, hvad vil du sige med det? Nu får du mikrofonen. Jeg bare lurte på, hvad CGG var for noget. Det er, nu bliver jeg rigtig kastet ud i det, men DNA består af 4 forskellige stoffer. Og CGG, det står for 2 af stofferne. Der findes også noget, der hedder A og T. Og nu er vi virkelig over i noget, som lærerne er skarpere på. Men det betyder, det er egentlig, når man har DNA'et, så er der dele af det, hvor CG indgår i. Og man har nogle, nogle sekvenser, hvor CGG for alle almindelige mennesker indgår. Og der mener jeg, det er fra 5 til 45 hos almindelige mennesker. De vil normalt have så mange repeats af det vil sige gentagelser af det. Når man så er præmuteret, jamen så har man fra 55 og så helt op til 199. Det er den række, hvor man ligesom siger, der er man anlægsbærer. Man har en høj risiko for at få børn, der har fuldmutationer. Der er også noget, man kalder en gråzone, og det er dem, der ligger mellem 45 og 55. Man kan se, at nogle af dem de udvikler de her FACSAS og FACSPOI, men man ved ikke helt, altså hvad risikoen egentlig er, når man ligger i det, man kalder intermediate, som er den her gråzone. Som sagt, afhængig af som anlægsbærer, hvor mange man har af de her CGG repeats, så øger det så også risikoen for at få børn med fuldmutation. Og man kan sige, at generelt set er det sådan, at for cirka 1 ud af 4.000 af børn, der bliver født, jamen der har man en dreng med Fragile X, og for cirka 1 ud af 7.000 piger, jamen der har man en kvinde med Fragile X. Jeg vil sige, at de tal er behæftet med rigtig stor usikkerhed. Altså når man har været ude og lave undersøgelser, så er der nogen, der finder tal, der er både højere og mindre, og det er simpelthen fordi, det afhænger af, hvilke grupper har man undersøgt, og i hvilke lande har man lavet undersøgelserne. Hvis man prøver at se på det her, jamen der har vi så det her med, når man har for mange CCG repeats, det vil sige, at man har over 200, så sker der det, at promoter-gen, eller regionen af det her gen, som man kalder det, jamen den kan så ikke oversætte. Og når den ikke kan oversætte, så sker der det, så danner man ikke det her FMRP. Man snakker om, at den faktisk gør genet lidt tavst. Og når man ikke danner det her FMRP, som man faktisk kalder Fragile X Mental Retardation Protein, når man ikke kan danne det, jamen så er det så, man ser, at man får Fragile X. Og det normale er som sagt, at man har for mange CGG repeats. Jeg mener, der er omkring 5% af dem med Fragile X, hvor det faktisk er andre mutationer, der gør, at man ikke danner FMRP. Men FMRP er enormt vigtig for vores hjernes udvikling. Man ser især i de tidligste år, hvor vi jo ser, at hjernen starter med at have en rigtig, rigtig høj andel af hjerneceller, og de danner en masse forskellige forbindelser. Og i en normal hjerne, der vil hjernen lige så langsomt begynde at udtynde i de her forbindelser. Det vil sige, at man kan sammenligne det lidt med, at man starter med en skov, hvor der er en masse skovveje, alle mulige retninger. Over tid finder man så ud af, at nogle af de her skovveje, de er bedre at gå af end nogle andre. Og så fjerner hjernen simpelthen automatisk de veje, der ikke er effektive for den. Når man har Fragile X, så sker det ikke. Så bliver man ved med at have denne her store kratbevoksning, hvad man skal kalde det, som gør det svært for hjernen at kommunikere effektivt. Jeg lover, at jeg skal nok komme mere ind på det, men det er noget af det, man ser op i hjernen faktisk, at de har rigtig mange udløbere. Man ser ikke den samme pruningsproces, som man kalder det. Det vil sige, man ser ikke den her effektive fjernelse af ikke-effektive signaleringsveje. Og det vil så også sige, at det bliver svært for hjernen at fungere på et højt effektivitetsniveau. Hvis man går ind og ser lidt på generne, jamen hvordan ser det så ud? Jamen der har man blandt andet, altså man kan se hernede, det her lidt tegn på, at genet ligesom er blevet for langt. Det er ekspanderet, sådan så man siger, at det får lidt sådan en Fragile X-site. Altså det får simpelthen et stykke af genet, hvor man næsten kan se på det, at det er lidt ekstra sårbart der. Og det er som sagt også det, der gør, at den bliver metyleret. Altså metyleret er sådan lidt en lægefaglig betegnelse for, at man egentlig gør genet tavs, så det ikke kan danne det her FMRP. Og for at gøre forvirringen helt, massiv, jamen så er der også nogle gange, hvor metyleringen faktisk alligevel kan føre til, at man danner FMRP. Men det er altså i meget, meget få tilfælde, og det er ikke noget, som jeg vil komme meget ind på.
Det der er, når man ser på et lille foster, det vil sige, når man har et lille barn, som begynder at udvikle sig ind i maven, jamen, så sker der opstår det, man kalder celledeling. Altså man starter jo med stamcellerne, der langsomt deler sig, og så bliver til de forskellige grupper af celler. På samme måde kan man se, at de her X- og Y-kromosomer, jamen de indgår jo også, i den her celledelingsproces. Og det der sker, det er faktisk, at man i nogle tilfælde kan se, at den deling der sker, det gør, at nogle celler har, det man kalder anlægsbærerstatus, det vil sige, at de har lidt færre CCG repeats, og så er der nogen, der har flere. Og når man har den her tilstand, som til dels kan skyldes mutationer, og til dels kan skyldes andre ting, jamen så kalder man det mosaikker. Så man kan altså have personer, som inde i kroppen har både celler, som er fuldmuterede, hvor man har CCG repeats over 200, men som også har nogle celler, der er under 200. Det lyder ret forvirrende, men det kan faktisk være noget, man skal være opmærksom på i forhold til, så kan funktionsniveauet være anderledes. Man kan snakke decideret om hjerneområder op i hjernen, som har forskellige status i forhold til, hvor mange CCG repeats man har. Man regner med, at ca. 20-40% af mændene, de har det, man kalder den her mosaiktilstand, hvor nogle af cellerne har fuldmutation, og nogle af cellerne kun har anlægsbærerstatus. Og så er det omkring 10% af kvinderne, det gør sig gældende for. Hvis man prøver at se lidt på den her krop, jamen, så var det egentlig et slide, jeg fandt fra en amerikansk forsker, som jeg synes var ret genialt, som prøver at vise det her med mosaik. Netop med, hvis man har en celledeling, jamen, så langsomt bliver den jo til hele kroppen. Fordi vores krop består dybest set af alle de her celler. Det der så sker, det er som sagt, at nogle dele af kroppen kan have den her fuldmutationsstatus. Det kunne man sige var måske den lyse del af kroppen, og så den mørke del kunne måske anlægsbære. Det der sker som sagt med mosaikker, det er meget mere uforudsigeligt, hvordan deres funktionsniveau er. Vi ser nogle af de her mosaikker have, funktionsniveau, der nærmer sig normalområdet, som faktisk er vældig velfungerende. Og vi ser også nogle af dem, hvor de ikke er væsentligt meget bedre end de andre. Men det er svært at sige på forhånd, og det kræver faktisk en ret dybdegående udredning at finde ud af, hvordan udvikler de sig over tid. Og der er som sagt også det her med metylering, som jeg også nævnte, det her med om genet er gjort tavs eller ej. Det kan også nogle gange være det, der varierer. Det kan nogle gange som sagt være forskellige antal af CCG repeats i cellerne. Det vigtigste er bare at vide for de her mosaikker, hvis I har et barn eller er sammen med professionel en person, der har fragil X, hvor man taler om en mosaiktilstand, så skal I være forberedt på, så er der altså en usikkerhed behæftet med, hvordan vil deres udvikling være. Godt. Nu prøver jeg at komme lidt ind på, hvordan er det i forhold til, hvornår opdager man fragil X, og hvad medfører det ligesom, eller hvad er det for en forløb, der tit gør sig gældende. Hvis man prøver at se på det her, så er det fra USA, hvor man ligesom har været inde og se på, hvem opdager første gang, at personen er fragil X. Og der er det helt overvejende, at det er forældrene, der første gang har den her oplevelse af, der er et eller andet med mit barn. Det kan være, at barnet ikke holder hovedet, som de forventer. Det kan være, at barnet ikke lærer at sidde i det tempo, man forventer. Det kan være, at det ikke begynder at gå eller kunne vende sig om på maven. Det kan også være ting, som det ikke begynder at pludre ligesom de andre. Der kan være rigtig mange signaler fra forældrene, der siger, hov, der er et eller andet med mit barn, der er anderledes. Og der kan man sige, det er meget, meget sjældent. Det er faktisk andre, der starter ud med det, men det sker der. Altså som sagt er der jo cirka 25% af sagerne, hvor det vil være nogle andre, der første gang siger til faren eller moren, hov, har du tænkt på, eller hvad er det her? Men det er altså forældrene, der ofte ser det. Når man så ser på, hvordan er det for drenge og piger, så må man sige, at drengene bliver langt hurtigere opdaget. Drengene, der snakker man om i gennemsnit, er det allerede omkring 12 måneders alderen, at forældrene og andre begynder at se, hov, der er et eller andet, der er anderledes. Og det passer også meget godt med i 12 måneders alderen, er det jo tit der, hvor man kan sige, at børnene har opnået en vis selvstændighed i forhold til, at man kan kunne kravle rundt, de kan nogle andre ting. Så hvis ens barn pludselig er væsentligt forsinket, jamen, så begynder man at undre sig. For pigerne er det lidt senere, og der tænker jeg rigtig meget, at det tal er nok behæftet med en ret stor usikkerhed. Det vil sige, at der er nok piger, som bliver opdaget på samme tidspunkt som drengene, og så er der piger, der bliver opdaget meget senere. Grunden til for pigerne, at det tit er meget senere, man har den her opmærksomhed, det er fordi deres funktionsniveau, hvor godt de kører, altså kørende i dagligdagen, eller hvor hurtigt de udvikler sig, det varierer rigtig meget.
Når man så ser på, hvor hurtigt stilles diagnosen, jamen, så er det enormt forskelligt. For som sagt, for drengene, jamen, der ser man i nogle tilfælde det allerede omkring 20 måneders alderen, og for pigerne er det omkring 26 måneders alderen. Jeg vil sige, at det her det er de amerikanske tal, og jeg vil gerne stille kraftige spørgsmålstegn ved, om det rent faktisk går så hurtigt. Jeg vil sige, at i Danmark oplever vi det ikke rigtigt. Der synes jeg oftere, at vi ser dem i 4, 5, 6 års alderen, før de har fået diagnosen. Det er meget, meget sjældent, vi ser dem før 2 års alderen. Så skal det næsten være, fordi en anden en i familien har fået stillet diagnosen, så man bliver opmærksom på at teste for det. Og jeg vil sige, selv når vi har det, man kunne kalde oplagte sager, hvor man bagefter kan sidde og kigge på hinanden og sige, jamen hvorfor vidste vi ikke alle sammen, det var fra GLX? Jamen så lige når man møder barnet og familien første gang, så er det alligevel ikke sikkert, det er det, man tænker på. Så er der rigtig mange forældre, der oplever, at de skal forbi rigtig mange forskellige læger, rigtig mange forskellige blodprøver, rigtig mange forskellige mulige potentielle diagnoser, som de får brug for at gå og overveje og tænke sig om. Jeg sad bare for nylig og snakkede med en mor, som havde været ude for, at hun selv måtte gå til børnehaven og faktisk bede om, at de lavede en underretning, som jeg ved ikke, hvad det man kalder det på Norge. Jeg tenker på kartlegging for underretning. Plutselig blir jeg også i tvil. Altså også en vurdering Ja. av barnet. Ja. Utredning. Jamen, det var Kartlægging, faktisk en underretning, som egentlig er en alvorlig bekymring for barnet i Danmark. Det er det, man laver også, når man nogle gange bliver i tvivl omkring, kan barnet bo hjemme, eller barnet i alvorlig Bekymringsmelding. bekymringsmelding. Det er Tak. vel det da. Og som forældre at bede om at lave en bekymringsmelding på sit barn, det er egentlig noget, som meget få forældre har det godt med at skulle gøre. Hun valgte simpelthen at gøre det, fordi hun var så alvorligt bekymret for sit barn. Og det, der skete, da hun så lavede den her bekymringsmelding, jamen det var i første omgang, hun kom til at tale med en psykolog, som så lavede en udredning på barnet og startede ud med at sige, at tilknytningen mellem mor og barn var heller ikke så god. Så må ikke de skulle arbejde på at få en bedre relation til hinanden, så vil nogle af vanskelighederne måske forsvinde. Moren endte så med at gå til en speciallæge, og speciallægen sagde, at måske var der noget hjerneskade, det kunne man ikke rigtig vide, det kunne være opstået under fødslen. Moren pressede mere på, kom til at snakke med en kommunallæge, og havde på det tidspunkt faktisk selv fået ideen, det kunne være fra GLX. Den blev ikke grebet. Den her kommunale læge skyndte sig at sige, at det kunne i hvert fald ikke være fra GLX, og nu skulle hun holde op, og hun skulle nok bare sætte nogle klare grænser for sin søn, så ville tingene gå lidt bedre. Det var faktisk kun fordi moren blev ved med at insistere, og til sidst selv bad om en henvisning til lægen, der så kunne tage en blodprøve, og så fik hun diagnosen. Så man kan sige, når man ser de her forløb med at have besøgt over 10 gange for at få en diagnose, jamen, så viser det altså også, at nogle af de her historier har været enormt svære. Altså der sidder nogle forældre rundt omkring en gang imellem, som oplever, at det har været rigtig svært at få stillet diagnosen, og det har også været enormt frustrerende i forløbet, fordi de selv har gået med alt den her tvivl omkring, var det min skyld? Var det mig, der skulle have gjort noget anderledes? Hvorfor siger den fagperson, jeg bare skal sætte grænser på en anden måde? Hvad kan jeg gøre? Så det dækker altså også over en vis frustration, at vi ikke er bedre og hurtigere altid til at stille diagnosen. Og vi kan håbe på, at vi når derhen. Det ser ud som om, de har løst noget af gåden i USA, hvis de kan gøre det inden for 20 måneder. Jeg håber på, at vi når derhen, men vi har som sagt et udviklingsarbejde for at nå derhen. Hvis man ser lidt på, hvor er funktionsniveauet så henne for drenge og piger, jamen der kan man sige, rigtig tit så ser man, at børnene i den tidligste alder faktisk ligger meget pænt. Nogle gange, når jeg ser børnene, og vi af en eller anden grund er heldige at få dem ind i 1-2-årsalderen eller noget af den stil, og man laver en Bailey på dem, så kan man tænke, fantastisk, ham her, han udvikler sig bare så godt, det går så fint. Og forældrene kan måske også beskrive, at motorisk er han bare rigtig godt kørende, det går derudad. Jeg tror, det her det bliver en rigtig god sag. Og det kan også godt være, at de faktisk ligger rimelig normalt i de første 1-2 år, og måske også lidt længere end det, men så ser man altså ofte, at det ændrer sig. Og det er ikke fordi forældrene gør noget forkert, det er ikke fordi børnehaven gør noget forkert, det er ikke fordi barnet ikke får al den støtte, der overhovedet kan gives til det her barn. Men det er fordi den udvikling, der sker hjernemæssigt, forløber ind til det 30. leveår. Og det vil sige, hvis man har en hjerne, som ikke gennemgår de her preening-processer, det vil sige, at hjernen ikke løbende effektiviserer i forhold til, hvor godt den bruger de hjernebaner, den har, hvor godt den sender sine signaler, jamen så ser man nogle gange, at det bliver rigtig svært at tilegne sig færdigheder i samme niveau som andre. Så de mest konkrete færdigheder i forhold til at lære nogle enkelte ord, eller lære at gå, eller lære at stå, eller lære alle de her meget sådan grove færdigheder,
Det kan de måske godt følge med i. Men når vi begynder at snakke om at skulle aflæse nogle komplekse sociale samspil, når man begynder at snakke om at skulle forstå noget abstrakt sprog, når man begynder at snakke omkring at skulle indgå i en skole hver dag med mange forstyrrende faktorer, i det hele taget, når tingene bliver mere komplekse, jamen, så er det, man ser, at de virkelig får svært ved at følge med. Og det er som sagt, fordi deres hjerne også er optaget til, at de tager alt ind. Og hvis man ikke kan selektere mellem, hvad der er vigtigt og uvigtigt, jamen, så er det svært at følge med. Fordi så synes man lige pludselig, at detaljen med, at der er en plet på bordet, bliver lige så vigtig, som at lære af op på tavlen. Hvis man så ser, undskyld, jeg fik jeg skiftet slide her. Hvis man så ser lidt mere på mændene, jamen, så er der som sagt 85% af dem i voksenalderen, de ender med en IQ under 70. 70 er jo den grænse, man i sundhedssystemet bruger faktisk til at beskrive mental retardering. Det beskriver simpelthen, når man Camilla, har... Ja. bare husk på, nå står jo tallene der, men når det er sånn 70 og 50 og sånn, så prøv at se der, og hvis dere lurer, så er det lov at række op hånda. Jeg prøver at sige det. Så snakket vi om, at kan du prøve at sige det på norsk cellemåte? Ja, 85 af mændene ender med en IQ under 70. Og 70 er det, man i sundhedssystemet bruger i Danmark til at beskrive, når man har et væsentligt anderledes funktionsniveau. Det vil sige, når man har meget sværere ved at fungere i en normal almindelig dagligdag. Man har måske nogle sociale vanskeligheder, men man kan måske opretholde en vis grad af et almindeligt, lidt rutinepræget job. Der er nogle andre forudsætninger der. Mænd med fuld motivation, der ser man tit, de ligger helt ned under 4-1. Altså det er en undersøgelse, der var inde og se specifikt på den gruppe, og der finder de et funktionsniveau helt dernede. Det er altså der, hvor man snakker om massive vanskeligheder. Man kan godt have en vis selvstændighed i livet, men man vil tit være rigtig afhængig af at blive støttet. Man vil tit have behov for noget opsyn og noget ekstra hjælp en gang imellem. Og man kan helt sikkert ikke altid opretholde en lønnet beskæftigelse. Altså man kan godt have nogle aktiviteter, men det vil ikke være på de krav, vi kan stille til andre. Hvis man så ser mændene med mosaik, og det er derfor, det egentlig er væsentligt også at vide lidt omkring, hvad er en mosaiktilstand, jamen så ser vi faktisk, at de har et bedre funktionsniveau. I denne her undersøgelse, der fandt de, at de havde op til 60 i funktionsniveau, og det ligger så lidt i underkanten af det her med mental retardering, men stadig faktisk, det muliggør en lidt anden form for selvstændighed i voksenlivet. Og så er der som sagt mænd, hvor at man ser denne her delvise eller slet ingen metylering, det vil sige, at deres gener ikke tavs, de danner faktisk FMRP, jamen der ser man så, at de faktisk har det, man kan sige er et normalt funktionsniveau i mange henseender. Det jeg ser nogle gange med mænd, der er fuldmuterede, det er, at deres funktionsniveau er generelt set ikke særlig godt, må man sige. Men de ligger altså nogle gange omkring 6-årsalderen. Jeg vil sige, det er nogle gange også rigtig svært at være meget præcis omkring det. Jeg sidder som sagt nogle gange og tester dem, og der oplever jeg, at de tests, vi bruger på voksenområdet, de er ikke altid særlig hensigtsmæssige i forhold til den her gruppe. Så sent som for et par uger siden sad jeg med en ung mand på 17 år, og nogle af de tests, man stillede ham, lå simpelthen over, hvad han kunne magte. Og det var den test, der normalt skulle ind og måle IQ for den aldersgruppe, så man kunne sige, når man satte ham igennem det, jamen, så endte han med bundscore, men realiteten var faktisk, at hans funktion som var lavere end det. Så det skal også tages med en vis usikkerhed, når vi bruger de tal, fordi det beskriver ikke altid det fulde om deres funktionsniveau. Og det er derfor også vigtigt faktisk til at få lavet en rigtig grundig udredning. Fordi det er først, når vi får lavet nogle tests på deres niveau, at vi for alvor kan se, hvilke styrker og svagheder har de. Hvis man så ser på kvinderne, jamen, så er der rigtig mange af kvinderne, der faktisk er bedre fungerende. Men jeg skal også skynde mig at sige, at der har været enormt meget usikkerhed om kvindernes funktionsniveau. Tidligere, før 1991, der blandede man nogle gange kvinder, som var anlægsbærere, det vil sige, som egentlig var helt normalt fungerende voksne, unge kvinder, eller lidt ældre, med kvinder, der var fuldmuterede. Og når man lavede den sammenblanding, jamen, så skabte man lige pludselig en gruppe, hvor der faktisk var et vældig højt funktionsniveau hos kvinder med fuldmutation, fordi man ikke skelnede mellem de to grupper. Efter 1991, hvor man begyndte at teste på en lidt anden måde og fik, skærpet profilen, også i forskningsundersøgelser, der blev man mere skarp på, at det så ud som om, der faktisk var en højere andel af de kvinder, der var fuldmuterede, som havde et lavere funktionsniveau. Og nu siger man omkring 70% af kvinderne, som har fuldmutation, de har faktisk en IQ under 70, og det er kun omkring 10% af kvinderne, der er mosaikker.
Når man ser på, hvor er deres, styrkesider, jamen så noget af det, som man kan være, noget af det, man nogle gange ser, det er, at de kan visuperceptuelt og visumotorisk nogle gange have nogle færdigheder, som ligger ret pænt, men det afhænger rigtig meget af deres FMRP-niveau. Og det er det her med, at kvinder har 2 X-kromosomer. Så nogle gange kan man godt se, at de faktisk har, en delvis metylering eller gener med forskellige grader af udtryk af CCG-repeats, men at de så måske danner faktisk noget FMRP. Og hvis man bare danner noget FMRP, så kan man faktisk nogle gange godt have et rimelig pænt funktionsniveau. Så det afhænger altså rigtig meget af deres grad af FMRP, hvor godt fungerende er de. Men selv når vi ser de her kvinder, jeg har for nylig siddet og testet en ung pige i 6. klasse, som på mange måder fungerede rigtig godt. Hun gik i en normal skole, hun klarede sig egentlig ok, men hun havde for eksempel store vanskeligheder med matematik. Så vi ser altså, der er nogle områder, hvor de tit alligevel, bonger ud på, at nogle ting er svære for dem. Vi ser også rigtig mange af dem har de her eksekutive vanskeligheder, som handler omkring eksekutive vanskeligheder er lidt, man kalder det lidt de funktioner, vi bruger i nye og ukendte situationer. Altså vi har IQ'en, som lidt danner de grundlæggende færdigheder, og så har vi, det man kalder højere kognitive funktioner. Det handler om, hvor god er vi til at løse problemer, hvor god er vi til at skifte strategi, når vi gør noget, der ikke fungerer, hvor god er vi til at tænke abstrakt, hvor god er vi til at udvise, huske flere beskeder og arbejde med informationer ad gangen. Altså der er rigtig mange af de her lidt abstrakte, typer af færdigheder, som vi bruger i forskellige nye ukendte situationer. Og der kan man altså se, at de har nogle af de her vanskeligheder, som gør sig gældende. Blandt andet har de nogle gange svært ved at regulere deres adfærd hensigtsmæssigt. Det kan nogle gange være de piger, der i en social flok kommer til at sige eller gøre noget, der får de andre piger til at tænke, det var sgu ikke så heldig, eller hvorfor sagde hun det lige der. De kan også nogle gange godt have rigtig store opmærksomhedsproblemer. Man siger faktisk minimum omkring 30% af pigerne har denne her stille opmærksomhedsproblem. Det vil sige, at de kan sidde i klassen, de er egentlig ikke motorisk urolige, de ser ud som om de koncentrerer sig med, men i realiteten er deres fokus alle andre steder, for de kan ikke holde fokus på tavlen. Og så kan man også se nogle gange, at det er enormt svært for dem at organisere. Det vil sige, skal de lave et større projekt eller lave en større opgave, jamen så det her med at tænke skridtene igennem frem til målet, det er rigtig svært for dem. Der behøver de tit rigtig meget hjælp til at finde ud af, hvad skal jeg bruge, hvad skal jeg så gøre, hvordan griber jeg det så an, og hvordan slutter jeg så. Altså hele den her trinvis proces, den kan de ikke nødvendigvis selv fuldføre. Godt. Her er så lidt, det er det danske sundhedssystem, der har forsøgt at beskrive, hvordan ser livet ud, afhængig af, hvilket funktionsniveau man ligger på. Og der kan man som sagt se, at for rigtig mange af mændene, jamen der har de altså ret store vanskeligheder, og de behøver også oftest hjælp, fordi rigtig mange af mændene ligger som sagt i den her kategori. Og så er der så nogle af kvinderne og nogle af mændene, der ligger i de bedre kategorier, eller ligger helt inden for normalområdet, hvor man kan sige, at det er muligt at få et mere almindeligt voksenliv. Jeg skal nok nå mere ind på voksenlivet også, fordi det skal vi selvfølgelig også berøre. Hvis man ser lidt på, hvordan ser en IQ-test ud, jamen så det man gør, når man laver en IQ-test, det er simpelthen for hver type af færdigheder. En af de tests, vi bruger inden for psykologien, er for eksempel, at man beder dem om at bygge nogle blokmønstre. Og så kører man 2.000 mennesker igennem, de laver blokmønstre, og så finder man ud af, hvor placerer 2/3 sig. Lige så snart man ved det, så siger man fint, det her det er så normalområde. Hvis man scorer mellem, 7 og 13, så ligger man i normalområdet, så klarer man sig så godt. Så tager man så den næste gruppe og siger, det er denne her, man kalder det udvidede normalområde. Der ligger 96%, og så finder man så ud af, hvor ligger det. De sidste procent her, det er så dem, hvor man siger, der er faktisk betydelige vanskeligheder. Det vil sige, at hver eneste gang, hvor I forholder jer til et barn eller en ung, som i en test har ligget nede, hvor man beskriver, at der er betydelige vanskeligheder, jamen så er det ofte, fordi de faktisk er faldet uden for de 2/3 af dem, der har scoret normalt inden for den test. Og der skal man jo huske på, at de bliver sammenlignet med alderssvarende. Det vil sige, har man en 14-årig, der gennemgår en test, så sammenligner man med andre 14-årige. Og det kan man synes er dybt uretfærdigt, når man sidder med et barn eller en ung med Fragile X, fordi de er ikke ligesom andre 14-årige. Men det er nu engang for at kunne blive et billede af, jamen, hvordan skal vi forstå dem i forhold til helt almindelige 14-årige. Og det er også så vigtigt, fordi rigtig mange sagsbehandlere kender ikke til Fragile X. Så skriver man Fragile X, og begynder man ikke at beskrive dem ud fra normalområdet, jamen så kan de slet ikke forstå, hvad det indebærer at have den her sygdom.
så kan de nogle gange tænke, nå ja, men det er da godt at vedkommende i det mindste ikke er ADHD, for det er da meget værre, eller hvis der nu er et eller andet, de ikke har oveni, så kan sagsbehandler fokusere på, at det går da meget godt. Men når man ser fra GLX i sådan nogle her tests, så bliver det altså meget tydeligt, hvad er det for nogle ting, de slås med. Her har jeg forsøgt lidt at afbillede, og det er ikke en perfekt graf. Det er en graf, som er lidt selvopfundet, men det er lidt for at prøve at vise det her med, hvis man har et barn med Fragile X her, og en normal person her, så i starten, hvis man for eksempel ser lige omkring 1-årsalderen, 2-årsalderen, jamen, så kan det godt se ud som om springet op til normalgruppen, det er da egentlig ikke særlig påfaldende. Det ser ud som om det går meget godt, eller mit barn kan da nogle gange følge med, eller lad os lade være med at lave en stor problematik ud af det. Over tid kan man bare se, så bliver springet som regel større og større. Og det er igen det her med, hvis man ikke kan følge med i samme tempo som andre, hvis man ikke kan lære færdighederne i samme tempo som andre, jamen så sakker man bagud. Og det er altså ikke noget, de kan hente ind, for det er som sagt, fordi op på et hjernemæssigt niveau, der er deres hjerne altså ikke blevet effektiviseret på samme måde, som den gør for os andre. Så det er ikke noget, der har med, hvad forældrene gør, det er ikke noget, der har med at gøre, hvad pædagogerne gør, det er ikke noget, der har noget at gøre med, hvad skolen gør. Det har noget at gøre med deres hjerneudvikling, og det er rigtig vigtigt at holde fast i, fordi ellers kan det skabe rigtig meget frustration og skyldfølelse over, at man pludselig har et barn, der får svært ved at følge med. Det gør også, at vi nogle gange har børn, i hvert fald i Danmark, hvor de måske starter med at kunne fungere i en rimelig almindelig børnehave, og man tænker, at det går egentlig ok, og så når man når skolealderen, så er det pludselig lysende klart, at nu er der altså behov for noget specialskole, eller der er behov for noget mere støtte og hjælp, for det er lige nu, der skal ekstra hjælp til det her barn. Godt. Nu har jeg prøvet at lave nogle opsummerende spørgsmål. Altså det her med personens funktionsniveau, det er som sagt for rigtig mange af drengene, for 85% af dem, der ser man som sagt, de har et rigtig lavt funktionsniveau. Og her snakker vi altså ned omkring 40-50 i gennemsnit i IQ. Pigerne, der er det som sagt mere opdelt, og der er også nogle undersøgelser, der peger på, at en tredjedel ligger inden for normalområdet, en tredjedel ligger i det, man kalder et inferiør, som er fra 85 til 70, og så er der en tredjedel, der ligger under. Jeg har fundet en anden undersøgelse, hvor 70% siger under 70. Så der er altså noget usikkerhed, men der er en større andel. Er det et spørgsmål om 70? Ja, tak. Man kan sige, for kvinderne i hvert fald, er der større usikkerhed omkring funktionsniveauet. Og der er det rigtig meget vigtigt, at man får løbende vurderet, hvordan går det for dem. Fordi det er det her med hele tiden at sørge for, både at de får så stor del af det normale, som de kan holde til, men også får den grad af hjælp og støtte, de har behov for. Og det er især vigtigt, fordi jeg møder rigtig mange unge kvinder, som har været rigtig gode til at skjule sig nede bagerst i klassen, og der er ikke nogen, der har lagt mærke til, at de havde det svært. Så nogle af kvinderne kan egentlig gå igennem en skolegang, hvor de ikke bliver udset som nogen, der har behov for hjælp, men hvor de bagefter måske så heller ikke har fået ret meget optimalt ud af det, fordi de har været i stand til at gemme sig. Det her med matematik, altså man har ikke helt fundet den klare årsag til, hvorfor de har så store vanskeligheder med matematik, men en forklaring kan være, at matematik er meget mere abstrakt end dansk. Altså dansk, så ved vi, at A er altid et A, uanset hvor vi kigger hen, så ved vi, at A er et A. Og vi ved også, at et bestemt ord bliver ved med at være det samme ord, uanset i hvilken sammenhæng vi ser det. Men når vi snakker om matematik, jamen så kan 5 stole, det kan udgøre 5, men 5 computere kan også være 5, eller 5 bøger kan være 5. Så det der med, at vi pludselig ikke kan snakke på den måde om noget helt konkret, men det pludselig skifter meget afhængig af konteksten, hvad det egentlig er, vi snakker om, og hvad det er, vi henviser til. Det kan i hvert fald være en af de forklaringer, der er på, at matematik bliver rigtig svært for Fragile X, fordi det er et mere abstrakt sprog. Det kræver, at man hæver sig op på et overordnet niveau for at forstå, hvad det handler om. Og det er noget af det, der er rigtig svært for dem. Fædre som anlægsbærer, jamen det er som sagt, de kan ikke lave fuldmuterede Fragile X-børn. Og det er det her med, at man mener, at der som sagt også er noget med den sæd, som danner, Fragile X-børn, jamen den har simpelthen præmuterede celler i sig. Så man kan den vej, så man forklarer, at det ser ikke ud som om CCG ekspanderer for dem på samme måde. Og piger får som sagt ofte diagnosen senere, fordi en del af pigerne formentlig er mere velfungerende. Altså man kan ikke sige det 100%, men det er den formodning, der er. Jeg vil tro, og nu er det rent gæt, men at de tungeste piger bliver opdaget lige så hurtigt som drengene. Altså de piger, der har størst vanskeligheder, de vil være lige så i øjenfaldende. Men det er som sagt en mindre gruppe. Nu tænker jeg, lad os holde lige 10 minutters pause, for ellers så tror jeg, eller er nervøs for, at I ikke helt holder energien. Så 10 minutters kaffepause.
Det er jo altid en problematik omkring, at man kan ikke vide nødvendigvis, om barnet er mosaik ud fra den første test, for det er ikke altid, man har fået et entydigt resultat der. Jeg vil sige, ud fra et dagligdags behov, er det meget vigtigt at være opmærksom på netop det med, hvordan ser udviklingen ud, og få lavet jævnlige, udredninger og beskrivelser af barnet. Altså vi ser nogle gange i Danmark, og der har man tidligt fundet ud af, at barnet havde fragil X, har sat det måske i specialbørnehave eller noget af den stil, og så er det overgået til specialskole, og så har man ikke fulgt videre op på det. Og der kan det altså være rigtig rart alligevel nogle gange lige at få lavet de der stop og sagt, hvor er barnet i sin udvikling? Hvad kan det nu? Hvilken støtte har det nu behov for? Og det kan både være, fordi man kommer til at kompensere for meget for barnet, så man faktisk snyder det for nogle udviklingsmuligheder, fordi man ikke lader det gøre flere ting selv. Men det kan også være nogle gange, at man snyder barnet for den støtte, det har behov for at få energien til at tage imod læring. Så det der med hele tiden at være skarp på, hvor er barnet, og få lavet en grundig udredning, i hvert fald før skolestart, ved mellemtrinet, ved udgang af skole og før voksenalderen, det er en rigtig god idé. Altså det er noget, der gør, at man kan være lidt mere, specifik, også i forhold til, hvilke behov har mit barn egentlig, hvilke behov har vi som familie også. Og det andet var noget omkring, sådan som jeg forstod det. Det kan du forklare. Litt dette her med utviklingen, når det ser ut til at det fungerer ganske godt til å begynne med. Er det sånn at det stagnerer, og kan det hjelpe å gi barnet masse støtte og hjelp før det kommer til et visst nivå? Og det er vel ikke helt... Nej, det var lidt denne her, nu prøver jeg lige at gå tilbage til den, det var lidt denne her slide, som har afstedkommet spørgsmål med, kan man sætte en masse hjælp ind her, og så få den til at følge de andres kurver, kan man sige. Kan man gøre sådan, fra Gild X bliver ligesom alle andre børn? Og jeg kan sagtens forstå drømmen, håbet og ønsket omkring, at det skulle være sådan, men som jeg også prøvede at nævne, det er jo på et helt hjernemæssigt niveau, man ser forandringen. Og det er de her pruningsprocesser. Jeg lover at komme mere ind på det i morgen, for jeg ved godt, nu står jeg og bruger et underligt ord. Men det er lidt det her med, at hjernen starter med at danne forbindelser til rigtig mange forskellige hjerneceller, fordi den prøver at afsøge, hvor er de bedste og mest effektive forbindelser. Og i almindelige hjerner, når man har gjort det, jamen, så trækker den nogle af dem tilbage og siger, det her, det var den, hvor jeg danner motorvej. De her har jeg ikke behov for, fordi de var ikke særlig effektive for mig. Når man har fragil X, så fjerner man ikke de her forbindelser. Og det vil sige, så bliver man ved med at have rigtig mange forbindelser, og det betyder også, at hjernen simpelthen hele tiden bliver overstimuleret, fordi der er simpelthen alt for meget, der er forgrenet. Og uanset hvor meget man stimulerer her, jamen så kan man ikke rigtig ændre på, at deres hjerner på den måde, som man fungerer anderledes. Så jeg vil faktisk sige, hvis der er noget, der er endnu mere vigtigt at være opmærksom på, så er det, hvor meget man gør med dem. Fordi man kan sige, risikoen for udtrætning, risikoen for, at man simpelthen, kører for hårdt på, er meget, meget større, når man har et fragil X-barn. Og når de bliver udtrættet, så er det, I vil opleve, at så kommer konflikterne, så kommer uroen, og så er det bare ikke fokus på noget som helst. Så det vil sige, at muligheden for at tage læring til sig er der stort set ikke, hvis man har et barn, der hele tiden kører op i udtrætningsniveauet. Så virkelig pas mere på at dosere hellere, hvad er det, de skal lære hvornår, og hvordan gør vi det på en hensigtsmæssig måde. Og også få de professionelle til at forstå vigtigheden af pauser. For jeg møder lige så mange skoler, hvor de synes, at nu får han jo fritkvarter sammen med de andre, det må da være fantastisk. Men man får bare et barn ind, der er dobbelt så træt, som før han gik til frikvarter. For det der med at skulle ud i de sociale relationer, det er netop det, som er ustruktureret. Altså, møghammerne svært for dem. De aner ikke, hvor de skal gøre af sig selv. Og når de så kommer ind, så er de fuldstændig brændt ud. Ikke? Så man kan sige, at det, som er pause for os andre, er rart og skaber en masse god energi. Jamen for dem kan det bare være totalt udmattende og rigtig, rigtig hårdt. Så virkelig også få fagpersonen til at forstå værdien af at få skabt nogle gode pauser hele vejen igennem. For det har enormt stor betydning. Jeg vil også prøve at sige ganske lidt, og der kunne jeg altså se i programmet også, der er en, der snakker meget mere omkring seksualitet, så jeg kommer ikke til at gå vanvittigt meget ind på det, for det tænker jeg, det er hun sikkert meget bedre til at bruge en organisation på at komme omkring. Jeg nævner ganske kort bare lidt omkring det. At for det første som puberteten, så kan jeg huske, i Danmark fik jeg et spørgsmål fra nogle forældre. De havde simpelthen fået at vide, at deres barn ville aldrig nogensinde få en seksualitet. Og det må jeg sige, sådan er det ikke. Altså det kan godt være, at seksualiteten er lidt forsinket, men vi oplever faktisk endnu flere, der har en ganske velfungerende, helt normal seksualitet, hvor det måske mere er opgaven at få dem til så også at udtrykke det på en hensigtsmæssig måde. Og det er jo både i forhold til denne her interesse, altså vi havde en voksen på et bosted, som havde forelsket sig dybt og inderligt i en af de voksne fagpersoner, der var omkring ham.
Og han kunne ikke udtrykke følelsen. Så den her frustration over at føle, at han ikke helt blev mødt på, han jo var rigtig forelsket i hende her, jamen det førte simpelthen til, at han kastede en potteplante efter en anden medarbejder på et tidspunkt. Så det der med, hvordan udtrykker man, når man er rigtig glad for en, hvordan, spørger man om lov, hvis man har lyst til at komme lidt tættere på, og hvordan håndterer man, hvis vedkommende ikke har det ligesom en selv? Hvor gør man af den frustration eller den afvisning, som jo også er smertefuld? Så det her med at prøve på at give dem nogle gode rettesnore, det kan være rigtig, rigtig vigtigt. Og det er næsten bedre nogle gange at træne de her ting, før det er et stort problem, end det er, når man står med problematikken. Fordi så er det tit rigtig, rigtig svært, for der er følelserne i kroppen, og det hele er rigtig svært at håndtere. Så kan man sige, at noget af det, der også er rigtig komplekst, det er, altså mennesker med fragil X, uanset hvor socialt interesserede de er, uanset hvor gerne de vil andre, jamen så er det rigtig, rigtig svært for dem nogle gange at forstå andre mennesker. Altså vi er dame komplekse, og vi er uforudsigelige, og vi gør noget helt andet, end de forventer lige på det tidspunkt, hvor de troede, nu gjorde vi det, vi plejede. Ikke? Så for dem kan det være en fantastisk svær opgave nogle gange at skulle interagere med andre. En af de mest rammende eksempler, jeg havde, det er, jeg ved ikke, om I har hørt begrebet om theory of mind, som går lidt på det her med, at man er i stand til at tage andres perspektiv. At man er i stand til at forstå, hvad de tænker, føler og mener. At det er noget andet, end det jeg tænker, føler og mener. Og der sad jeg for nylig med en ung fyr, der hed Fragil X, som var netop 18 år, og vi sad med sådan en af de her opgaver, hvor han bliver vist nogle klodser. Det vil sige en æske med klodser udenpå. Og så åbner man æsken med klodser, og der er sørme også klodser indeni. Fint, man tager en ny æske med klodser udenpå, og siger, hvad tror du så, der er herinde i? Og han gætter over og siger, der er der klodser indeni, der er jo klodser udenpå. Når man så åbner den, så er der blyanter indeni. Big surprise, det havde han ikke forventet. Hans kommentar var noget i stil med snydeopgave. Man lukker æsken i igen og spørger sådan, hvad så hvis far og mor kommer herind? Hvad vil de så tro, der er i denne her æske? Og hans første svar, blyanter. Det giver et meget godt billede af, at det her skulle forstå andres tankesæt i forhold til, hvordan må de vil forstå verden. Jamen, det kan han ikke forstå. Han kan forstå, han har lige set, der er blyanter i æsken, og der er klodser udenpå. Jeg ved, der er blyanter i, så selvfølgelig ved far og mor også, der er blyanter i, selvom der lå på. Og det er altså et meget sigende billede af, hvor de er, at de forstår måske, hvor de selv er i en situation, men de har ikke nødvendigvis, overskud til også at sætte sig ind i, hvor er andre i den situation. Og det gør nogle gange også, at de kan opleve at blive frustreret, trætte, kede af det, skuffet, en masse forskellige ting, fordi andre mennesker er ikke der, hvor de er. Og de forstår måske heller ikke altid det, de har behov for, at man kan forstå, lige når de gerne vil have det. For pigerne, der kan det jo nogle gange gøre, at de udvikler, især i teenagealderen, tiltagende ængstelse. Altså de begynder nogle gange at trække sig endnu mere, blive endnu mere, bange i det. Nogle af dem kan reagere lidt med nedtrykthed. Altså de kan have enormt mange reaktioner, der viser, at denne her del af det normale sociale liv, som jo går mod, at man er mere talende, man er mere sammen, man har nogle andre ting sammen, jamen det kan de ikke nødvendigvis finde ud af, hvordan de skal være en del af. Så for nogle af dem, der fører det faktisk til, at de nogle gange trækker sig lidt, eller i det hele taget bare ikke føler som en del af det fællesskab længere. For drengene, der kan de nogle gange reagere rigtig meget med aggression. De kan også godt se, at det sociale samspil udvikler sig, og de kan også godt fornemme måske, at de ikke er en del af det på samme måde som tidligere, men de aner ikke, hvor de skal gøre af det. Og for de drenge, der rigtig gerne vil, der er nogle af dem udvikler nogle gange også nogle mindre hensigtsmæssige måder at forsøge at være en del af det sociale fællesskab på. En af de drenge, jeg mødte for nylig, han havde lavet sådan nogle lydleje, som han havde en anden kammerat i den specialklasse, han gik i, der synes var vanvittigt sjov. Problemet er, at resten af klassen og læreren synes ikke, det var lige så sjovt. Så han blev sådan lidt problematisk set af de andre, fordi hans leg, der var sjov med ham her kammeraten, jamen den synes de andre ikke om. Og hans eneste anden tiltag, han lige kunne finde ud af at hive op af kassen, jamen det var, at han havde sådan nogle standardudtryk, som han repeterede gang på gang på gang. Og han elskede, når der kom et smil eller kom noget positiv respons, men han havde ikke flere værktøjer i kassen. Så han rendte rigtig meget rundt og sagde, jeg er City Boys, eller pokkers også. Sådan nogle standardudtryk, der blev rigtig meget repeteret. Og der lå en positiv intention. Der lå virkelig intentionen om, jeg vil gerne have noget med jer andre, men jeg aner ikke, hvordan jeg skal gøre det. Man kan sige, især drengene, når de begynder at mærke, også seksualiteten, kommer i puberteten, de her ting, jamen så kan der også nogle gange ligge den her lyst til at komme tæt på andre.
Og det her med, hvordan man kommer tæt på andre, og måske også, hvad er okay at gøre i det offentlige rum, det kan være rigtig svært for dem at forstå. Så man kan sige, for pigerne i hvert fald, er der meget stor risiko for nogle gange, de ikke får sagt fra, eller får sat de grænser, de har behov for. For drengene kan der også nogle gange være den her risiko. Altså de kan også have lige så svært ved at sige fra, og de kan også nogle gange selv komme til at gøre nogle ting, der er lidt uheldige. Og der vil jeg sige, der især forældre, altså når man ser på den tidlige opvækst, det er så vigtigt, at man får lagt nogle gode regler der. Altså jeg mødte et forældrepar for nylig, der havde accepteret, at deres 17-årige dreng rendte nøgen rundt i huset, fordi han var dårligt fungerende. Og man kan sige, at for dem er det ikke noget problem, han går nøgen rundt i huset, når han har været i bad, eller når han skal på toilettet, eller hvad han ellers skal, hvis han ikke lige kunne finde ud af det der. Men når han kommer ud på et bosted, eller når han kommer ud et andet sted og skal være sammen med andre, så kan det godt være, at det virker grænseoverskridende på nogen. Så det der med allerede tidligere at finde ud af, hvordan håndterer man sådan nogle ting, og hvordan får man skabt nogle gode rutiner, så det ikke bliver problematisk for dem senere. For de har rigtig, rigtig svært ved at skifte strategier. Så har man først indlært en rutine, jamen så er det sådan, det er. Og så kan det være enormt svært for dem at vende sig til, at nu skal vi lige pludselig tøj på, når vi er indendørs. For nu har vi vendt os til noget andet. Og det er jo også det her med, især de yngste børn fra GLX, jamen fordi de fungerer, de er fantastisk søde, de er rigtig, rigtig charmerende, altså de er dejlige at være omkring, de har et skønt temperament, altså de er næsten altid positive og glade, de bliver meget sjældent enormt frustreret, men de har også det der med, at de kan godt være lidt nærhedsagtige nogle gange også, med at komme til at røre upassende steder, og man tænker ikke altid over det, fordi de har nogle gange en alder og en modenhed, hvor man godt ved, at der ikke ligger noget seksuelt i det. Problemet er bare, at det der ikke ligger noget seksuelt i, det der ikke ligger noget seksuelt i, når de er, 8, 10 og 12, jamen det kan der lige pludselig ligge noget andet i på en senere alder. Så hvis man har børn med Fragil X, der rører på steder, hvor man tænker, det vil ikke være godt, de gør det på længere sigt, jamen så prøv at sige, hold mig i stedet for i hånden, eller gør i stedet for nogle andre ting, som vil fungere for dem på længere sigt. For så bliver de heller ikke skuffet, når de pludselig får en afvisning på at gøre noget, der er galt. Ja. Og de andre ting, tænker jeg, det er ved at lade nogle andre komme ind på, for nu begynder tiden også at løbe lidt. Der er mere omkring det seksuelle, og igen, I har en hel session om det en anden dag, så jeg hopper lidt elefant hen over det. Det her med det sociale samvær, der har jeg også prøvet at beskrive nogle af de her ting, der er rigtig svært. I nogle af de tidligste år hører jeg faktisk nogen fra GLX-børn, der fungerer rigtig godt. Altså de har venner, de kan finde ud af at indgå i socialt samvær. De oplever måske endda i børnehaven, at der er nogle andre helt normalt fungerende børn, der tager dem lidt ind under skulderen og siger, kom nu leger jeg med dig, eller nu går vi hen og gør det her. Så i de tidligste år er de måske ikke engang særlig i øjenfaldene. Der kan det godt være, at de faktisk klarer sig rigtig, rigtig fint. De kører mooncars, de bygger klodser, de hygger sig på forskellige vis. Men igen, i teenageåren, der sker der altså virkelig, virkelig nogle ting, hvor det bliver meget, meget markant, hvor forskelligt det nogle gange fungerer for andre. Og for nogen, der ser man det allerede omkring skolestart. Jeg havde nogle forældre, der kom ind til mig bare for nylig, som sagde, at deres barn var startet i specialskole. Og det var en rigtig, rigtig god specialskole, men de kunne allerede på det klassetrin se, at deres barn var bare et helt andet sted end de andre. Fordi deres barn var kun ved at lære de første par alfabeter i bogstavet, bogstaver i alfabetet, og kunne italesætte dem, mens de andre børn, de havde allerede lært at skrive deres navn, de kendte alfabetets bogstaver, de var egentlig rimelig godt med i betragtning af, at det var en specialskole. Og der i hvert fald i Danmark sker der det, at man tit ekskluderer rigtig meget, altså ind til de normale klasser, og dem der så er tilbage, det er stadig specialklassebørn, men det er ikke sikkert, at de stadig helt er ligesom fra GLX-børn. Så der kan stadig være en forskel, og der kan stadig ligge et stort arbejde i at finde ud af, hvordan får de noget godt socialt med de andre. Hvordan får de nogle muligheder for at tilegne sig nogle hyggelige, stunder med andre, eller nogle steder, hvor de også kan lære lidt, hvad gør andre i sådan nogle situationer. Noget af det, der er rigtig svært også for dem, det er det her med, at de forstår sproget rigtig, rigtig konkret. De bliver ekstremt hurtigt overvældet. Altså meget mere end en sætning på 5 ord kan nogle gange gøre, at nogle af dem simpelthen ikke forstår, hvad der bliver sagt. Sarkasme, ironi, fremmord, alle de der forskellige ting, det er nogle gange fuldstændig sort snak for dem. Sådan noget som forholdsord, om det er oppe eller nede, under eller sådan noget, det kan også nogle gange forstyrre betydningen. Og de her ikke-sætninger med, du må ikke tænde stearinlys.
Jeg havde et eksempel med nogle forældre, der havde lavet deres 17-årige dreng være alene hjemme i 3 timer. De havde jo tænkt, nu skulle han snart til at flytte hjemmefra, så nu skulle han ligesom prøve lidt mere at stå på egen ben. Og det var gjort simpelthen så velment. De havde lyst til at give ham den her stolthed af, jeg kan noget selv, jeg kan nogle ting. De havde sagt til ham, du må ikke vaske gulv, du må ikke tænde op i brændeovnen, og du må ikke tænde stearinlys. De tog afsted i 3 timer, da de kom hjem, der var der stearinlys tændt over hele lejligheden. De blev ikke sure på ham, men man kan sige, at deres forståelse var ikke god nok af, hvor var han. Og da vi sad og snakkede om det bagefter, fordi han var inde til udredning hos os, jamen der gik det også pludselig op for ham, at han fungerede faktisk på det niveau, der kunne stilles overens med et barn på 3,5 år. Og man kan ikke lade et barn på 3,5 år være alene hjemme. Man kan heller ikke fortælle det, at det ikke må tænde stearinlys, fordi ikke-sætninger bliver ikke forstået. Barnet hører bare stearinlys og tænker, fint, jeg tænder. Så det der med virkelig at være skarp på, hvad er funktionsniveauet, det er helt ekstremt vigtigt. Ja. Og så som sagt, det her med udtrætning, jeg kan ikke sige nok, hvor vigtigt det er. Altså jeg oplever rigtig meget, at folk ikke forstår Fragil X på den måde. Det er børn, der nogle gange, altså hvis dagligdagen fungerer optimalt, taxaen kommer, når det er aftalt, timerne fungerer, som de plejer, så kommer de hjem om eftermiddagen, og så er de rigtig, rigtig trætte. Altså de er ikke bare lidt trætte, de er rigtig trætte. Men de kan fungere i det. Hvis taxichaufføren er en anden end den, det plejer, så vælter det dagen. Hvis der er kommet vikar på i klassen, så vælter det dagen. Hvis det pludselig er en anden aktivitet, der sker i skoletiden, så kan det vælte dagen. Hvis det pludselig er en ny dreng, der er startet i klassen, så kan det vælte dagen. Der skal så sindssygt lidt til. Og jeg vil sige, de forældre, der har haft børn med Fragil X i længere tid, de bliver virkelig, virkelig seje til at finde ud af, hvor meget kan de her børn holde til. Altså tit er det slet ikke realistisk, de går i klubtilbud mere end nogle dage om ugen. Og tit skal man faktisk skære det ret meget ned. Altså værdien af pauser er ekstremt vigtig. Og det er ekstremt vigtigt, at skoletilbuddet hele tiden ser på, hvordan bygger man det ind. Noget af det, som man kan tænke rigtig meget i, det er især med nogle af de ældre børn, der kan have svært ved at sidde stille i lang tid. Jamen kan man lade dem løbe, gå en lille tur? Kan man lade dem gå på en gynge? Kan man finde en trampolin? Kan man på en eller anden måde få dem til selv at blive i stand til at tage deres pauser? For så er det rigtig godt hjulpet. Men der er ingen tvivl omkring, gør man det ikke, så vil man meget, meget ofte se, at de bliver udadreagerende. Man vil se, at de begynder at reagere på nogle rigtig uhensigtsmæssige måder. Altså nogle af dem begynder at bide sig selv noget mere, nogle af dem bliver mere selvskadende, nogle af dem bliver mere stereotyp, så de begynder at gentage mere de samme ting, køre i de samme riller. Altså den her tendens kan også forstærkes rigtig meget. Så den adfærd, som man gerne vil hive dem væk fra, den bliver nogle gange værre, hvis man ikke tager hånd omkring det her med udtrætning. Og det er virkelig noget, I skal holde jer for øje. Godt. Jeg havde sådan et eksempel på social forestillingsevne. Jeg står lige og kigger lidt på tiden. Jeg tror altså, jeg vælger at hoppe over den indtil videre, fordi jeg synes, at vi vil hellere bruge tiden på noget andet. Og det her med altså det sociale samspil, noget af det, der som sagt også er rigtig svært for dem, det er, at de er vitterligt ikke fleksible. Så man kan sige, noget af det, der bliver så vigtigt, det er også at tænke på, hvordan kan man acceptere, at de ikke er fleksible, og så give dem nogle roller, de kan finde ud af at være i. Det kan indebære, at man skal lave noget struktureret socialt samvær. Det kan være, at man skal have nogle helt faste roller for, jamen så gør du det, og så gør han det. Og så kan de pludselig fornøje sig med at være sammen. Men bare at sige, nu går vi hen, og vi sidder og hygger, eller nu finder vi et spil frem, eller noget. For mange af dem vil det være på alt for højt niveau. Altså der er rigtig mange af de her børn, som ikke kan indgå i sådan et simpelt spil, fordi de kan ikke overkomme det her med reglerne. Det bliver for højt niveau. Det bliver for svært for dem at finde ud af. Så det er virkelig det der med at finde ud af, hvad er gode, samværssituationer med andre for dem, og være rigtig opmærksom på det. Fordi noget af det, der også gør sig gældende ved Fragil X, det er nederlag, det er virkelig noget, de tager til sig, og det er noget, de bliver enormt kede af det over. På samme måde kan man sige, når de er endt i situationer, hvor de bliver udadreagerende, jamen man oplever nogle gange, de snakker om det dage og uger efter, at de er virkelig, virkelig ulykkelige, hvis de er kommet til at kaste med noget, slå til nogen, skubbe nogen. Eller som en mor, der fortalte mig, hun havde været ude med hendes lidt ældre søn, og de havde været til socialt kom sammen, og så havde snakken gået.
Og han havde siddet og været en del af rummet, og han havde siddet flere gange og forsøgt at sige noget, men folk havde ikke rigtig hørt ham, for de var optaget af alt det andet, der foregik i rummet. På et tidspunkt, så kommer hendes svigerinde og skal sige til sin 6-årige søn, at nu skulle han altså i seng. Og den her 6-årige søn, han sad med sin iPad og ville ikke i seng. Og han siger, at det ville han ikke. Og hvad gør den 16-årige søn med fragile eksem? Han går hen og langer ham ind. Og han gjorde det ikke i ond mening, men man kan sige, at han var kørt op allerede af, og sidde en hel dag i det her meget rum med stemmer og snak, og kunne ikke komme ind. Og så det her med, at der kom følelser, negative følelser også, de tager det ind, og de reagerer på det. Så han slog den her 6-årige søn, og det førte simpelthen til, at svigerinde slog ham. Og det var noget, der simpelthen skabte en rigtig, rigtig dårlig stemning hele vejen omkring, for han blev så påvirket af det. Altså han blev decideret bange for hende, og kunne slet ikke finde ud af, hvordan han skulle forholde sig til hende. For han havde jo bare gjort det for at hjælpe. Altså han havde ikke gjort det for at være irritabel, og han havde helt sikkert aldrig tænkt over, hvad det ville medføre. Så virkelig også at være opmærksom på, at de bliver ekstremt påvirket. For nogle af dem gælder det også, at de har næsten det her, man betegner som følelsesmitte. Det vil sige, at de reagerer på følelser, der er i et rum. Og det betyder også, at det ikke for alle sammen gældende sådan, at de kan skelne mellem dine og mine følelser. For nogle af dem, hvis man skælder et barn med fragilt X ud, og vedkommende har det her følelsesmitte, jamen så vil de høre en vred tone, og så vil de selv tænke, at jeg er vred. Altså de kan ikke nødvendigvis fornemme, at det er dig, der er vred, og mig, der får skæld ud. De tænker bare, okay, vrede, så er det nok mig, der er vred. Når man har det her følelsesmitte, og hvis man oplever, at barnet fungerer på et niveau, hvor de ikke kan skelne mellem dine og mine følelser, så er det ekstremt vigtigt at bevare roen. Det er altid vigtigt at bevare roen, men man kan sige, især for denne her gruppe børn, der skaber det så meget mudder i deres indre, hvis man møder dem enten med meget overstadig glæde, eller meget overstadig vrede, eller stor gråd. Fordi de bliver simpelthen rørt op indeni. Altså de kan slet ikke finde ud af, hvad er mig, hvad er dig, hvad forventes jeg nu at gøre. Så virkelig roen kan være ekstremt vigtig for den her gruppe børn, og der har vi altså nogle af dem, som er meget, meget let på virkelige følelser, og hvor man virkelig skal være skarp på det, hvis det gør sig gældende. Ja. Det her har jeg lidt været inde på, så det tænker jeg ikke, jeg vil gå så meget videre med, men som sagt, brud på rutinerne er virkelig noget, der afføder rigtig voldsomme reaktioner en gang imellem. Jeg havde en voksen på et bosted, som havde en helt fast stol ved spisebordet, hvor han altid plejede at sidde. Og det var hans stol, og det var hans helle, og det var der, han fandt sin tryghed, til han sad der. Og en dag, der sad en anden på den stol. Og man kunne sige, for de fleste andre, der ville det naturlige være at gå hen og sige, vil du ikke godt flytte dig, for der plejer jeg at sidde, eller hvad man nu kunne finde på. For ham, der blev det simpelthen gå direkte hen til stolen, og så smægte den anden en, for han skulle have den stol. Og det er et meget godt billede af, de er altså ikke altid så gode til at finde ud af, hvordan skal de håndtere ting, når de selv bliver kørt op. Og for dem kan sådan en situation, hvor min stol den er taget, jeg har pludselig ikke det trygge sted at sidde, det kan være nok til, at det afføder en rigtig voldsom reaktion. Så det der med at have helt faste rutiner, det er noget af det, der hjælper dem med at fungere. Og det er noget af det, der er ekstremt vigtigt at holde fokus på, især med dem, der er meget lavt fungerende, fordi ellers så bruger de deres energi på alt det forkerte. Og målet med, fragil X, det er altid at prøve på at opnå det højst mulige funktionsniveau. Det vil sige støtte dem til at bevare deres energi, til at lære færdigheder, til at lære alle de ting, de har brug for i dagligdagen. Og der skal sådan nogle brud på rutinerne helst ikke fylde ret meget. For det er noget af det, der er dårlig brug af deres energi. Så som min mor engang sagde, at hun havde et barn, der helst ville have, alle dage var ens. Det gælder faktisk ret bredt, når man er fragil X. Der er ikke ret mange af dem, der kan lide, når dagene er forskellige, og der er ikke ret mange af dem, der synes, det er sjovt eller spændende, når der pludselig er skolernes motionsdag, eller hvad der ellers kan være sjove tiltag. De vil faktisk helst bare have den hverdag, de kender. Ja. Og de reagerer jo som sagt rigtig, rigtig voldsomt, og det har jeg også været inde på. Og det er som sagt, altså raseri og vredesudbrud, det er virkelig et signal til omgivelserne omkring, jeg kan ikke håndtere situationen, I bliver nødt til at lave om på noget af det her. I bliver nødt til at tilpasse rammerne. Og det er virkelig også helt gældende for den her gruppe, at hvis de på nogen måde får muligheden for at være glade, positive og overskud, så er de det. Så hvis man møder et barn, ung eller voksen med fragil X, der ikke har det sådan, så er det virkelig et signal til omgivelserne omkring, der er noget i rammerne, der ikke fungerer. Der er noget, der skal tilpasses i det her, fordi så vil man få den person tilbage igen, der også bare er glad og positiv. Altså de har ascent til et ret god personlighed. Altså er enormt charmerende, kan jeg ikke sige andet.
Det her med rummelige fællesskaber, det er også rigtig vigtigt i forhold til, altså de sociale, færdigheder, de har, er tit ret sparsomme. Så for mange af dem er det rigtig vigtigt, som sagt, at man som voksen forælder eller fagperson går ind og laver nogle rammer, der gør, at de kan være en del af det. For de vil tit rigtig gerne det sociale. Altså de aner ikke, hvordan de skal det, og de kan ikke altid finde metoderne, eller hvordan de skal spille ind, men de har tit en rigtig stor lyst til at være sammen med de andre. Og nogle af de ting, der også kan gøres gældende, som især i nogle af de lidt ældre teenageår kan være rigtig svært, det er, at de bliver inspireret af andre unge. Altså jeg havde en ung, der var kommet hjem til forældrene og sagt, nu vil han også snart flytte hjemmefra, og han havde allerede fundet ud af, at han skulle flytte ned på havnen, og så skulle han have kørekort. Og forældrene havde jo smilt lidt af det, fordi hvor kom den fra? Og så havde mor forsøgt sådan at gå lidt i samtale med ham og sige, nå okay, men du vil flytte ned på havnen, jamen hvad så? Fordi han plejede jo at sove hos dem, og var egentlig sådan meget ængstelig over ikke at sove hos dem. Jamen han ville jo stadig sove hos dem. Så det viste sig lidt, at han havde simpelthen været i denne ungdomsklub, hvor de andre var begyndt at snakke om at flytte hjemmefra og få kørekort. Og så var det bare blevet det, han sagde. Men det var egentlig ikke, fordi det var den betydning, der lå i det for ham. For han troede jo stadig, at han skulle sove der, hvor mor og far var. Han kunne da slet ikke forestille sig, at han skulle sove et andet sted. Så det der også med at være opmærksom på, hvor meget får de gentaget andre unges. De har et ønske om at ligne de andre, men det er ikke altid, det i praksis er sådan. Så kan det også være rigtig vigtigt at være opmærksom på, at det er ikke altid muligt at lave de der sociale aktiviteter med stor interaktion og hyggelige grupper og sådan noget. For nogle af dem er det måske bare, at nu sidder vi og er på iPads i samme rum, eller nu sidder vi og tegner sammen, eller nu sidder vi og gør et eller andet, hvor man egentlig har sin egen aktivitet, men man er ved siden af nogle andre. At det kan også være en form for socialt samvær, der er bedre end slet ikke at have noget. Og så kan jeg ikke lade være med at tænke det her med aflastningsinstitutioner. I Danmark har de nogle gange nogle fantastiske institutioner, som faktisk får lavet nogle weekender, får lavet nogle ture, kan lave noget, som gør de unge for samvær med andre unge. Som så de stadig føler, at jeg er lidt ligesom de andre, men gør det i nogle beskyttede rammer. Og der ved jeg ikke helt, hvad mulighederne er i Norge, men jeg forestiller mig, at det også er der. Nogle gange. Okay. Hvis tilbudene er der, er det i hvert fald værd at overveje det. Altså vi har nogle af de unge, der synes, det er simpelthen bare toppen. Altså, og det er fordi, der føler de sig pludselig lidt ligesom alle de andre. For de har alligevel et eller andet ønske om at være ligesom de andre. Det er bare ikke altid, de kan honorere det. Godt. Så skulle vi snakke om særlige styrkesider. Jeg har forsøgt at opremse en masse forskellige ting. Og det her bliver sådan lidt en opremsning af, nogle forskellige neuropsykologiske områder, man kan undersøge. Hvis man prøver at se lidt på det, jamen rigtig mange af de mænd, man møder, der har Fragile X, de har et forbløffende stort ordforråd. Det vil sige sandsynligheden for, hvis du bare taler med dem og lytter til deres ordforråd, jamen så kan de faktisk lyde ret gode. Jeg har også set nogle talepædagogiske undersøgelser, som decideret viser, at de faktisk ligger over, hvad man finder i en neuropsykologisk undersøgelse, for de har en masse ord, og de kan sige rigtig mange ting. Problemet er, at de ikke altid kan omsætte det i praksis. Og det er netop det her med at kunne ordene eller kunne det konkrete, er ikke det samme som at kunne drage de abstrakte paralleller eller kunne bevare overblikket osv. Og det er nogle gange de ting, de har svært ved. De har også tit en fantastisk god lang- og korttidshukommelse i forhold til det, man kalder meningsfuld information. Det vil sige, hvis mor kommer og siger, at jeg kommer sent hjem i dag, så det er far, der henter, eller mormor kommer på fredag, eller nogle andre informationer, der har betydning for dem. Altså som følelsesmæssigt er vigtige for dem at huske, jamen, så kan de nogle gange huske det enormt lang tid. Og nogle af dem har også bare generelt, en fantastisk hukommelse. Altså en forælder kom for nylig og fortalte mig, at en søn efter 4 år, hvor de ikke havde besøgt den campingplads, var kommet ned på den campingplads, hvor de havde været for 4 år siden, og han var med det samme som hjemme. For han vidste godt, hvor det var, at toilettet var, han vidste godt, hvor hovedbygningen var, han havde styr på det hele. Så de har altså en hukommelse, der er fantastisk unik på den måde. Og det er jo det der med, at de suger det hele til sig. Godt var, at det ikke er vigtig information, men fordi de ikke skelner mellem vigtig og uvigtig, så kan den campingplads for 4 år siden være lige så vigtig som de A'er, de havde henne i skolen i går. Altså der er virkelig ikke den der sortering. Så i forhold til billedlig information, der er de rigtig, rigtig stærke. Altså de kan virkelig forholde sig rigtig meget til billeder, de kan forstå og afkode dem på et rigtig fint niveau. Og man skal bruge billeder så vidt det er muligt, tænker jeg, fordi det er virkelig noget af det, der støtter dem enormt meget, og nogle gange også kan hjælpe dem med at bruge færre ressourcer på noget af det, de egentlig ikke skulle bruge deres ressourcer på.
Så piktogrammer, boardmaker, alle den her form for visuelle hjælpemidler, det vil jeg virkelig anbefale. Også selvom man har børn, unge eller voksne, hvor man tænker, armen han kan da godt klare sig uden. Det kan godt være, at han kan klare sig uden, men jeg vil sige, at min erfaring er, at så bruger han noget af sin energi på at klare sig uden. Og det er ikke sikkert, at det er den energi, der er bedst brugt lige præcis på det. Så har de en aldersvarende selektiv opmærksomhed, og det er det her med, at de kan godt fokusere på en ting og ignorere noget andet. Og det har man i hvert fald fundet i nogle testsituationer, men det skal altså være i meget strukturerede rammer. Hvis vi ser på en almindelig dagligdag, så kan de ikke finde ud af, hvad er vigtigt eller uvigtigt. Så sorterer de det hele ind, kan man sige. Så det er egentlig kun, når rammerne er lavet rigtig, struktureret, altså kan man godt se, at så kan de faktisk godt fokusere lidt mere på en ting og ignorere noget andet. Deres sprog er generelt enormt passererende. Og jeg tænker også, det er nogle af de årsager, der er til, at de tit bliver betegnet som autistiske. Men der er faktisk også nogle forskelle. Der er lavet nogle sproglige undersøgelser, der siger, at hvor autistiske børn tit gentager, hvad andre siger, og har det, man kalder ekolali, så har Fragil X faktisk mere det her passererende med, at de gentager, hvad de selv siger. Altså, og det viser måske også, at der kan altså godt være nogle forskelle. Og nogle af de årsager, vi kan se, der er til, nogle af dem måske får mange, autisme-diagnoser, kan også være, at man ikke altid forholder sig til deres funktionsniveau. Nogle af de ting, de gør, kan godt være rigtig meget almindelige, når man har altså en massiv udviklingshæmning, og behøver ikke kun handle om autisme. Nogle gange vil jeg faktisk sige, så kan man være lidt i tvivl omkring, om det egentlig er autisme, eller om det bare er Fragil X, hvor man har glemt at tage højde for udviklingsniveauet. Så har de tit en tendens til at tale fantastisk hurtigt, og det kan gøre det enormt svært for omgivelserne faktisk at forstå dem. Og det er noget af det, som jeg tænker, der kan være rigtig god gavn til at hjælpe dem med, tale langsomt. Og så er der som sagt nogle af de her andre områder, hvor især meget af det, som ligger lidt med de højere kognitive funktioner, altså få bremset sig selv, få løst nogle problemer, få vist fleksibilitet og sådan noget, det er de ikke særlig gode til. De har også nogle gange svært ved at forholde sig til de her rumlige informationer, som kan være tredimensionelle materialer. De kan have svært ved at huske flere samtidige beskeder. Og i forhold til det her med nedsat problemløsningsevne, der har jeg næsten lyst til lidt at nævne et meget sådan sjovt eksempel, jeg fik af en forælder for nylig. Jamen, de havde haft en søn, der elskede at slå græs. Og han var simpelthen så vild med det, at selv når de havde sagt til ham, at han skulle vente med det, så rendte han alligevel ud og slog græs. Det, der skete en dag, var så, at han skulle igennem familiens 2 biler, og der var altså ikke helt plads til den her græsslåmaskine. Hvad gør man så, når man er Fragil X, og man står der, og man bare så gerne vil ud til den der forgræsplæne og slå den, fordi det var lige det, man havde lyst til, jamen så hiver man. Så det vil sige, at begge biler fik ridser hele vejen op ad siderne, og forældrene lærte, at det var en god idé at parkere længere fra hinanden. Fordi sandsynligheden er, at næste gang han står i den situation, så er det ikke sikkert, at han gør det anderledes. Så det er også lidt et symbol på det der med, at omgivelserne bliver nødt til lidt at kompensere. Man skal altså ikke regne med, at de gør det. Pigerne, der er generelt langt mindre forskning i forhold til dem, og der kan man sige, at generelt set ved man betydeligt meget mindre omkring, hvad pigerne egentlig kan. Tidligere har man mest set på, hvad kvinderne kunne, og det er først for nylig, man for alvor begyndt at interessere sig også for, hvad de yngre piger kan. Men altså, man ser den samme nedsatte arbejdsudkommelse. Man ser også, at de i lidt højere grad kan det her med rumlige dimensioner visuelt, og man ser, at de også i højere grad nogle gange kan udtale ord. Altså, de har ikke altid samme vanskeligheder omkring taletempo osv. Når man så på sådan noget som sprogforståelse, visuel perception osv., jamen, så klarede de sig egentlig lige godt, og man kan se, at mange af dem har som sagt også opmærksomhedsproblemer af den her lidt uopmærksomme type. Det vil sige, at det er piger, som sidder stille, men bare har svært ved at holde fokus over tid. Og så rigtig mange af pigerne er enormt plagede af det her med de sociale vanskeligheder. Og fordi mange af dem er bedre fungerende, så er de desværre også meget mere bevidste omkring, hvor store deres vanskeligheder er, eller hvor meget de nogle gange bliver valgt fra. Så det kan være en helt særlig, vanskelighed omkring pigerne. Hvis man skal forholde sig lidt til, hvordan de her vanskeligheder ser ud, jamen, så er der lavet sådan en kognitiv hierarki, hvor man lidt kan sige, at i hjernen, der fungerer vi lidt på det her niveau, hvor grundlaget for alle vores færdigheder, jamen det er egentlig, at vi kan holde opmærksomheden. Hvis vi ikke kan holde opmærksomheden, så kan vi heller ikke løse problemer, så kan vi heller ikke skifte fleksibel mellem strategier, så kan vi ikke forstå, hvad andre siger til os, så ryger alle de andre funktioner. Og på samme måde, hvis vi glemmer at forholde os til sanseindtryk, jamen så er det også svært for os at bearbejde, hvad foregår der egentlig, hvad bliver der sagt, hvad bliver der vist, hvad sker der i miljøet omkring os. Med Fragil X kan man sige, at man ser tit de her vanskeligheder omkring opmærksomhed, man ser tit de også
nogle gange har vanskeligheder omkring deres arousal-niveau. Man ser tit, de har vanskeligheder med, at de ikke kan sortere deres sansebearbejdning. Man ser tit, at de som sagt har nogle sproglige vanskeligheder osv. Det giver god mening, at der er nogle vanskeligheder på alle niveauerne. Fordi når de hænger sådan sammen, at grundlaget ligesom er, udfordret hos Fragile X, så giver det også vanskeligheder op i toppen med de her ekstive vanskeligheder. Det, der er lidt kunsten, når man har børn med de her vanskeligheder, det er rigtig meget, at man får udredt, hvor er deres styrker, for der er altid nogle styrker, og som sagt er det især i forhold til visuelt, vi tit ser det, det er især i forhold til det her med meningsfuld information, og det kan også være med konkrete, korte sætninger, og de faktisk også fanger det rigtig fint. Men find ud af, hvad er det for nogle styrker og ressourcer, man kan trække på, og hvad er det for nogle vanskeligheder, man skal undgå. Fordi jo mere man kan lade være med at udfordre barnet lige på vanskelighederne, jo mere kan man fremme den læring, der skal ske. Og det er igen der, hvor jeg vil sige, det er simpelthen så vigtigt at få lavet de der løbende udredninger, for det giver et rigtig godt billede og et rigtig godt redskab til at samarbejde på det samme niveau om de samme ting. Godt. Nu vil jeg prøve at vise lidt omkring, hvad man får ud af omkring de forskellige vanskeligheder, de kæmper med. Og man kan sige, at det her det er en amerikansk undersøgelse, hvor man på nationalt niveau har været inde og se på, jamen, hvordan ser det egentlig ud. Og hvis man kigger ned ad listen, så kan man sige, at der er rigtig mange områder, hvor de faktisk, begge køn har vanskeligheder, men det er i forskellig grad. Jeg har forsøgt at markere det med rødt, hvor man kan sige, der markerer kvinderne så over mændene. Det er især i forhold til depression. Og det er sandsynligvis, fordi de jo også reagerer mere indad, og de nogle gange også har et funktionsniveau, hvor de er mere bevidste omkring, hvad det er, der foregår uden omkring dem. Drengene er meget præget af det her med hyperaktivitet. Rigtig mange af dem får autismediagnoser. Rigtig mange af dem reagerer udad eller bliver selvskadende. Og så ser man som sagt en anden del af dem, der også udvikler sådan nogle epileptiske anfald. Jeg har set andre undersøgelser, der siger mellem 10 og 40% for epileptiske anfald, så der er altså også en vis usikkerhed omkring mange af de her tal. Det, der er vigtigt at vide, det er bare, hvis man har en dreng, der får epileptiske anfald, jamen så generelt set, så er det nogle lidt mildere anfald, og det er som regel nogen, der forsvinder med alderen. Det betyder ikke, at man ikke skal have det undersøgt, og det betyder heller ikke, at de ikke skal have relevant behandling, men generelt set er prognosen altså ret god for dem, hvis de udvikler de her anfald. Hvis man igen ser lidt på, jamen, hvad er de primære vanskeligheder, så kan man sige, at drengene markerer sig helt klart med langt større hyperaktivitet. De er meget svære ved at holde sig i ro. De kan være næsten sådan hoppende nogle gange, når man ser på dem. De er virkelig i gang all over the place. De har som sagt også en helt, en væsentlig andel af autistiske træk, mange af dem. Og man kan som sagt være i tvivl omkring, om det er det lave funktionsniveau, der også forveksles med autisme, eller om det er specifikke autistiske træk. Det er lidt svært at sige. De undersøgelser, jeg læser, siger også, at på tværs af undersøgelser bruger man rigtig mange redskaber til at undersøge for autisme, og det mudrer resultatet rigtig meget. Det, som jeg synes, der nogle gange er vigtigt at fremhæve ved dem, det er, at selvom de har en autistisk diagnose, så er der altså rigtig mange af dem, der gerne vil det sociale. De kan godt have det sådan, at når man sidder og har en samtale med dem, så kigger de hellere hen i hjørnet. De vil absolut ikke have øjenkontakt, og de vil i hvert fald ikke give dig hånd. Men de vil gerne det sociale. Og de forsøger tit på deres helt egne måder virkelig at finde ud af, hvordan skaber jeg den der bro fra dig til mig. Og det bliver helt sikkert på nogle lidt anderledes måder. Det bliver også nogle gange lidt ubehjælpsomt, men de forsøger. Og det skal man være rigtig opmærksom på, for de har altså et stort behov for det sociale. Og så som sagt den her depression hos pigerne også. Man kan se noget af det, som i voksentilværelsen påvirker dem rigtig meget. Det er, hvis de får det, man kalder affektive lidelser, det vil sige angst eller depression i væsentlig grad, som ikke behandles relevant, jamen så bliver det sværere for dem at opnå et selvstændigt liv, også i voksne eller for pigerne. Og for drengene kan man sige, når man ser en autismediagnose hos drengene, så er det nogle gange også noget af det, der indikerer, at der er en dårligere prognose i forhold til udvikling. Der er nogle undersøgelser, der peger på, at der er en sammenhæng mellem autistiske træk og også hjemmemiljøet. Og nu lyder det meget, meget hårdt. Det skal ikke helt siges på den måde, men man kan sige, at graden af overskud i hjemmemiljøet i forhold til at komme med relevant feedback, møde med overskud, være anerkendende, give valgmuligheder, alle de her ting, som egentlig indikerer, at man er en familie, der har det overskud til at hjælpe sit barn hele vejen igennem. Og det er en kæmpe stor opgave. Hvis man har det overskud, jamen, så er det nogle gange nemmere også at stoppe, når barnet går i persevererende adfærd, når barnet gør nogle af de her ting, som er lidt minder om autisme. Og det er der, hvor jeg tænker, at det her med at gøre alt, hvad man kan for at bevare sit overskud, det er ekstremt vigtigt. Vi har rigtig mange familier i Danmark, der alt for sent tager imod aflastning, eller der alt for sent erkender, at de har behov for hjælp.
Og noget af det, vi desværre rigtig tit ser i de sager også, at børnene trives virkelig ikke. Altså når forældrene er helt nede på tærsken til at bryde sammen, så har børnene det heller ikke godt. Så jeg kan kun anbefale, det blev også sagt i det tydelige oplæg her i dag, tag imod hjælp hellere et halvt år for tidligt end et halvt år for sent. Altså jeres børn bliver også ramt af det. Hvis vi prøver at se lidt på det her med hyperaktivitet, jamen man har egentlig prøvet at lave en undersøgelse, hvor man sammenlignede dem lidt med Downs og så med andre børn, der havde et mentalt udviklingsniveau på samme niveau. Og der kunne man altså se fra Guild X adskille sig fra de andre børn med, at de faktisk var langt mere uopmærksomme, de var langt mere impulsive, de var langt mere uopmærksomme. Impulsiv rastløs hedder det. Jeg har fået skrevet uopmærksom 2 gange. Og noget af det, der gjorde sig særligt for den her kategori, det kan man sige, at de ændrer sig ikke nødvendigvis med alderen. Altså denne her uopmærksomhed, den her rastløshed, de her træk, de har, de kan godt vare ved selv, når de bliver ældre og voksne. Det er ikke noget, der nødvendigvis forsvinder. Og hvad skal man sige, noget af det også viser behovet for, jamen det er virkelig, at man egentlig tidligt bliver opmærksom på det her barn fra Guild X, for udredt det i tilstrækkelig grad og finde ud af, hvordan kompenserer man. Altså ved ergoterapeutisk kan man arbejde med rigtig mange forskellige metoder i forhold til at styrke sanseintegration, styrke det her med at få afskærmet på relevante måder osv. Talepædagogerne kan nogle gange være rigtig effektive i forhold til at mindske talehastigheden, hjælpe dem med at udvikle det sproglige. Psykologerne kan nogle gange være rigtig gode til at fortælle noget omkring, hvor er funktionsniveauet, og så pædagogisk og specialundervisningsmæssigt er det også rigtig vigtigt at få taget fat på de her ting. Så det er i hvert fald en rigtig vigtig pointe. Ja, og så er der denne her med autistiske træk. Man kan sige, altså generelt set, så forudser det ligesom, at funktionsniveauet nogle gange bliver lidt dårligere. Hvis man har et fragil X-barn, som får en autismediagnose oveni, så er det sværere at tilegne sig færdigheder. Man kan også se, at hos kvinder, hvis de får en autismediagnose, så har de nogle gange endnu sværere også ved at fungere på de eksekutive funktioner på det niveau, man gerne vil have. Man kan faktisk se, især i forhold til at bremse og korrigere deres egen adfærd, kan det være særlig svært for dem. Og så var der det her med hjemmemiljøet, som fortalt, og det handler altså meget om overskud i hjemmemiljøet. Det er egentlig ikke hjemmemiljøet som sådan, men det er det her med, hvor meget kan man møde barnet, altid positivt anerkendende, alle de der fine ting. Og det er som sagt helt afhængigt af, hvordan man hjælper sig selv også med at kunne holde sammen og finde energien. For det er på ingen måde, underkende, at det er en kæmpe stor opgave dag ud og dag ind at hjælpe de her børn, støtte de her børn, være der for dem. Og derfor er det bare endnu mere vigtigt, at man sørger for, at ens eget batteri bliver ladt op, og man hele tiden har energien til det. En af de ting, jeg også synes, der er værd at sige, det er det her med FMRP-niveauet hos pigerne forudser autistiske træk. Og man kan faktisk også se, at det forudser også tvangspræget adfærd. FMRP kunne man se, også havde en betydning i forhold til det her med, hvor det forudser jo blandt andet, når man er fuldmutant, eller fuldmuteret hedder det, så har man ikke FMRP. Og for kvinderne, der ser man jo det her med, at hvis de har lavt niveau af FMRP, jamen så har de faktisk øget grad af autistisk træk og øget grad af tvangspræget adfærd. Det vil sige, at der kan være en sammenhæng mellem funktionsniveauet. Lavere funktionsniveau kan måske være noget af det, der betinger, at man faktisk har en øget grad af autistisk træk og tvangspræget adfærd. Man kan ikke vide det, men det er i hvert fald noget, der er værd at være opmærksom på. For hos drengene kan vi ikke nødvendigvis lave den skelnen. De danner jo ikke FMRP, fordi det gjorde et tavs, det her gen. Så man kan sige, at nogle af de grunde til, at vi måske også ser en overhyppighed hos drengene, det kan simpelthen skyldes det genetiske. Noget af det, der er sådan lidt en tankevækkende forskel, det er, jo bedre funktionsniveau kvinderne har, jo højere grad udadreagerende adfærd ser man faktisk. Så spørgsmålet er, om frustrationen stiger, jo mere de er i stand til også at forstå de omgivelser, de er i. Og så kan man også se, at mennesket FMRP kan altså også forudse en vis grad det her med ængstelig og depressiv adfærd. Og igen, FMRP forudser nok også til dels funktionsniveauet, så det vil igen sige, at lavere funktionsniveau kan måske også være noget af det, der er forklaringen på ængstelig og depressiv adfærd. Nu vil jeg lige skynde mig videre til noget helt andet, og det er fordi, nu kan jeg godt se, at tiden går. Hvis vi tager lidt voksenlivet for kvinder med fragil X, jamen så er der 44% af kvinder, i hvert fald i den her amerikanske undersøgelse, som fik et voksenliv med høj grad af selvstændighed. Og det indebærer altså et selvstændigt bolig, selvstændigt arbejde, partner, venner, fritidsinteresser, at de egentlig på mange måder er helt ligesom alle os andre. Over 33% af kvinderne, de boede alene med en partner, og de behøvede slet ikke nogen hjælp i dagligdagen.
og op mod 50% var i fuldtidsjob og modtog aflønning. Og det, de har betegnet som aflønning, det er det amerikanske ord benefits, som så dækker alt fra pension, ferie, forsikring, at de har nogle ekstra ting, de får ud af at være på deres arbejdsplads. Og så var der rigtig mange af dem, der havde venner og deltog i fritidsaktiviteter. Når man så ser på mændene, jamen så igen, altså det var jo 15%, der havde et funktionsniveau, der var sådan over, hvad skal man sige, det her 40-50, altså som var bedre end det. Og det afspejler de her tal også i en eller anden grad. Der er altså rigtig mange af dem, som er hårdt ramt, når de har fået Fragile X. Man kunne se i denne undersøgelse, 9% af mændene med Fragile X, de fik som sagt et liv i voksenalderen, hvor de havde en høj grad af selvstændighed. Der var 10% af mændene, som boede selvstændige, og der var 20%, som havde fuldtidsjob. Men flertallet af de her modtog ikke benefits. Det vil sige, det har været det her, man lidt kan kalde støttet beskæftigelse, hvor de har været på arbejdspladsen, de har lavet noget, der har været meningsfuldt, men det har stadig været med nødvendigheden af en stor grad opbakning for dem, der er på arbejdspladsen. Så var der under en tredjedel, som havde de her mange venskaber, og det var kun cirka halvdelen, som deltog i en eller anden form for fritidsaktivitet. Og så var faktisk kun en af de her Fragile X-mænd, som havde fået en ægtefælle. Og det viser også noget omkring, de er altså hårdt ramt, og det er svært, hvad skal man sige, at kompensere for de her vanskeligheder, fordi de er som sagt ramt på en måde, der gør, at kan man skabe et meningsfuldt liv for dem, som gør dem glade og giver dem en god dagligdag, så er man faktisk nået ret langt. Her er så et eksempel på de, hvad skal man sige, typer arbejde, de har. Der kan man se generelt set, så er mændene ude i de mere enkle typer af beskæftigelse. Det er tit sådan noget med at producere nogle enkle ting, hvor man kan sige, at kvinderne i højere grad gør sig gældende ved kontorarbejde, uddannelse, altså nogle lidt mere komplekse former for beskæftigelse. Når man så ser på deres fritidsaktiviteter, jamen det bliver også lidt præg af, at mændene besøger meget deres familie, eller spiller tv- og videogames, lytter til musik. Altså de laver tit nogle meget, hvad skal man sige, lidt mere ensomme individuelle beskæftigelser, og besøger så deres familie, hvor kvinderne i højere grad er sammen med venner, eller på anden måde har det sociale. Og nu skal jeg nok stoppe. Ja. Jeg tænker, at jeg tror egentlig bare, at jeg vil runde af nu og spørge, er der nogle spørgsmål sådan på falderebet, for nu er jeg godt klar, at nu er tiden løbet.